Ja, velkommen til Falkecenter video. I dag skal vi prøve noget helt nyt. Vi skal prøve at flyve med denne her falk. Til jer, der har været på Falkecenter hele sommeren 2015, har I sikkert set, at den her falk har været fløjet. Og vi skal flyve den i dag med noget så specielt som en lille ny GPS-sender, vi skal teste. Og GPS'en sender direkte til mit lille Pocket Link og direkte over til min iPad, hvorpå jeg har den nøjagtige position. Det vi skal prøve i dag med Knirke, som er den lille afrikanske falk her, det er, at vi skal prøve at sætte hende i luften med setup'et, som følger den her GPS-sender. Hun skal op og hente den her drone, for lige under dronen, der hænger der en lokke. Der har vi her, med et stykke kød på. Det sidder fast i en lille faldskærm, som gør, at den her lokke ikke drøner til jorden med frygtelig fart, men derimod stille og roligt, så falken får en blid landing. Så alt det her setup, det lyder lidt skørt, og det er lidt vildt, men det er så en moderne måde at motionere sin fugl på. Men hun sidder altså her klar og har alle monteret den her på en lille klips til anledningen her. Og derfor så skal vi vi kan finde hende direkte her med højde og fart og følge hendes rute, men mere om det lige om lidt. Lad os komme i gang. Så er vi klar. Dronen er her klar. Min satellitsender er her. Falken er klar. Lad os få dronen i luften. Ja, falken er klar, GPS-sender på, dronen er i luften, GPS-senderen er klar, lad os starte den. Her er dronen, her er falken, på vej til at klatre. Det skal virkelig arbejdes her i vinden, og det er virkelig noget, der giver stamina og fantastisk kondition, men lad os nu se. Dronen er ikke ret højt op. Knirke mangler 2 svingfjer, hun er så fuldt fælde her. Lad os se, hvad sker der nærmere på sig. Bang! Hun fik sin belønning. Og ned og land sikkert på jorden. Fantastisk. Det var godt. Det var godt. Jeg får hun altså sin belønning. Fantastisk godt gået, Knirke. Ja. Så er vores testflight nummer 1 her altså forbi. Her kan man se ruten Knirke har fløjet. Hvis man nu går ind og kigger her, så kan man også se, at hun har fløjet en maksimum fart på 44 miles per hour og i alt op på 124 fod. Distancen var 25-38 fod, og hvis vi går ind og klikker på historikken her, så kan vi faktisk åbne og kigge. Her har vi Eskevej. Her ligger Falkecenter, og det er altså ruten, hun har fløjet for at komme op til hendes mål. Det gik jo meget godt. Det var altså bringer træningen af rovfugle ind i et helt nyt perspektiv og en ganske ny dimension. Men vi vil prøve igen.